Margrethe, hun kom her. Skal vi ikke gøre det, ligesom vi gør, når der er fodbold? Vi skal ikke synge noget, vi ikke kan. Men skal vi ikke synge? Rejse os og synge, der er et yndigt land. Vi kunne jo starte med det første vers. Jamen, kære venner, jeg ved jo ikke, hvad jeg skal gøre om søen her. Vil du låne den her? Der har vi set, du. Tusind tak for de smukke ord, herr Bøgekævle. Træk til de 3 maveovler, de skal ud og have en lille en på spisen. Vi var jo meget fascinerende sang, vi sammen sang her. Har vi ikke ret? No. Har vi ikke ret? No. Det ved vi sgu, vi har altid ret. Nej, men det er jo ikke den sang, vi normalt bruger, når vi er ude i fædrelandet. Nej, jeg bruger det fra sang, kong Christian sidder ved højplads. Og se, det er jo ikke bare fordi vi er pisket til den. Nej, men det er jo så mange dejlige minder om farfar. Han var jo en rigtig mand og holdt hest. Ja, vi er altså hamrende gode på film. Men i disse moderne sportstider, så er man selv vi overgiver og siger vi, det er altså os. Men de ikke har min flagfilm, når de sidder allerede bare på bryggelse. Igen. Sådan en kort en kan jo ikke være så svær for ned. Jeg har som sagt meget betaget både langtidsbold og cykling på manden, hvor det er. Og apropos cykling, så er der jo efterhånden ikke meget troværdighed tilbage i den professionelle cykelsportsverden. Jeg er bare på ham. Og efter alle disse dopingskandaler. Har vi ikke regnet det? Jeg kendte ikke en dopingskandale. Hvad hedder det i Vendsyssel? En dopingskandale? En dopingskandale. Og man kan jo godt sige, at de tidligere tiders magerus til ris, det blev en ris til anden røv. Jeg har tænkt, de bruger jo alle mulige euforiserende midler, de sikkerheder, og det gør de. Jeg har både valium og kædefedt og anaboliske hemorrider og hvad det er. Jeg tænkte selv, de andre piller, at de begyndte at bruge sikkerhederne. Ved de hvorfor det er unge mand med det store smil? Det ved de ikke. Jo, det er sgu da sammen, de kan sidde lidt højere i sadlen. Og de måske aldrig prøve at sidde på stang på det store træ. Ja, men det nyeste dopingmiddel, det skulle efter sigende være en blanding mellem sviskers og amerikansk uld. Det er rigtigt, det skulle give sådan en bravende god enkeltstart med bagbillet efter hele muligheden. Sikke humørbil i hatten. Men nogen som bliver landsholdsbold, de ved man sgu da være. Der burde der bare hovedet, og så er de gode ben, og så ender ind. Ja, de der Morten Michaels. Ja, det er jo. Og efter vi nu klaskede de der herboende israelitter, ja. 3.000 så er det sgu da skønt at være dansker igen. Og nu banker vi bare hele muligheden ned til EM og VM, ja. Og hvad ved jeg? Også det, ja. Er det ikke rigtigt? Det er også det, ja. Det bliver hammerende godt. Så vi plejer at sige, Tina er landsholdsspiller, ja, han har endda spillet i Nordjylland. Okay. Det har han. Ja. Så vi plejer at sige til en landsholdsspiller, yes, I heard we are the champions.
de sidder bare og rører af en fødeknop. Ikke noget med at sidde og skyde her i aften. Nej, det er faktisk kun på en overflyvning her i aften, som der stod i telegram. Vi er egentlig kun på lyset. Vi er egentlig på vej ned. Siger min kære Søndersviger, der er nede på det lille fritidslandsted på nogle 9.000 kvadratmeter nede i Sønderjylland. Hvor mange kvadratmeter har vi her? Et par 100? 200? 2 kvadratmeter? Ja, de kan da ikke være indfødt med en mor, som I generer konen. Nej, vel? Nej, han ser sgu også lidt blåret ud. Han er sjældent. Samme sted. Hvor mange kvadratmeter har de så her? 100? 1.500? Ja, lige der omkring. Ja tak, det vil gerne være halve gæstepissoiret nede ved alle. Så er der også mad. Så må de gerne til at stå op og tisse derhjemme. Er ikke rigtigt? Så vil jeg holde brættet op og samle ro. Men tænk, de har altså inviteret Prins og Vild ned til sådan en børneweekend. Dejlig børneweekend, fantastisk børneweekend. Noget rigtig dejlig børneweekend. Og de kan en sapsus med tro, der er gang i Lillebrinsen. Ved I, hvad den hedder, fru? Nej. Jo, Nikolaj ved, om han tager det, Frederik. Det ved de sgu da. Nej. Fylder de ikke med et videoblad? Nej. Og tænk, nu skal vi være farmor igen. Er de farmor? Nej. Det er de ikke. Nej, de ser, de skulle også få ud til. Vi glæder os altså meget til at blive farmor. Det gør vi. Og ved I hvad, Prinsen? Han går og nynner alle de gamle børnesange hjemme. Jo, for eksempel den her. Syg en lille kældekylling. Det er rigtigt. Ja, Frederik, han kommer ikke mere ned. Nej, han farer garanteret rundt på kængurustyl et eller andet sted og drikker blot i mave og hvad vi er. Vi kom faktisk lige at tænke på vej over i helikopter i SK 61 i Korski. Prinsen flyver ud i navigerer, hvad vi kalder så af lærer for. Så vi kom til at tænke på. Det er egentlig en utrolig mærkelig sprog, den lille prins han er til, altså. Det tror jeg, der er sagt sus med den familie. Jo, en Hongkong-kineser. En sønderjysk landmand. En fransk grandpapar, der snakker dansk som en grønlænder fuld svensker. Og så en dreng som os, der kalder Margrethe Skoffel sovs for sushi. Det skal vi ikke sige. Ved de, hvad forskellen er på sovs og sushi? Ja. Ja, det ved de. De ser også intellekt ud. Nå, ja, sovs og nok af. Det er nemlig lige nej. Vi skal have en femmer. Nej, jeg vil godt lige have lov at blive lidt mere personlig. Jeg dykker lige ned i havtasken. Det er 2 kilo, så det er blå. For se. Vi er jo enige om serveret her til Rosted forsamlingshuscafeteria i anledning af. Og vi er inviteret til at holde en festival til at overrække personen på sang på denne ganske specielle og festival. Og det er jo ordentligt fascinerende aften, hvor vi falder i jubilæumsfestivation. Jubilæumsfestivation. Hvad hedder det forresten i Vestjysk? Hvad må være? Hvor kom vi egentlig fra? Jeg ved hvor de altid kunne slå os ud. Tænk dem 20 år. I dag er det nøjagtigt 20 år siden, at denne Vendelbobadsviseforening, jeg har set Jans lys for første gang. Vi bliver ganske forfærdeligt sentimentale. Vi har jo selv afholdt mange jubilæer. Ja, det har vi så. Mange jubilæer. Det vil sige, har de fået rødvin nok til at sige mange jubilæer? Mange jubilæer. Er det godt? Mange jubilæer. Mange jubilæer. Er de gift for ham? Vi skal tage en taxavogn hjem. Og selvom vi nu alle sidder her i både afslappet og overmål i løslukken stemning med snublevand i glaskoppen, så er den store stykke strumpen jo stadig en foreningsbiks med mad i rumklæden. Ja, som det hedder på tysk, unge mand. Fine rumfen for jer. Jeg kan lige spise deres morgen, vi sprækker så mange fra. De er lige der begyndt at svede. Er det ikke det? Meget. Ja, det er for sin hjem. De ser altså lidt småt over det. Jeg tror, vi ved, hvad det er. Det er begyndende elmesyge.
frygtede skovdyrssygdom, som smitter utrolig meget, og det ses så tydeligt. Må vi have lov at kalde den store en mod lille? Ja, det kan selvfølgelig også være ham herovre. Han bare har haft roundet op i bøgen for dig. Ja, der er ikke noget red for, at de er ikke gået ud nu. Så prøver vi være rundt igen. Ja, det er med meget glæde og utrolig stolthed, at vi har set frem til at entrevere til alle forsamlingsflok. Kan vi kalde det jubilæumsmixehøder her, ja. Og vi må sige med det samme. Jeg vidste jo så, at vi må tilstå. Vi er meget overrasket over den fascinerende altid og dejlige foreningsspidsen herovre over i Jylland. Tænk mig over 200 medlemmer. En omsætning på en til mange, mange mille. Og kækken over den ganske hvide verden oppe i Vendsyssel. Vi kommer næsten til at sidde. Det er jo kæmpe virvar af alle mulige og umulige fagord. Inden for den specielle branche, vi kalder brud og brager. Og mellem på basisbrager. Vil vi sige det efter? Nej, dem skal vi vist ikke have flere fat i. Brud og brager. Og mellem på basisbrager. Jeg vil gerne have lov at nævne nogle få fagord. Men her er jeg nødt til at læse op. Der er jord, fjord. Fisk, vand, sand, klik, klint, pranger, fjern. Der skulle jeg bare have sådan på et fuld røg ude i at sige gry. Det er overjyde, underjyde. Inderjyde, yderjyde. Nordjyde, udjyde, tørret jyde og hvad det er. Der er både hvidkål, spredt malkål og vendsyssels grønlandkål. Som det hedder over på Amalienborg. Opbagt råbyrmærve med kanel og hele muligheden. Og det er ikke så rigtigt, de ser også ud til at få et godt kål på sageren. Så er der de mere, kan vi kalde dem sexbetonede vælgudrikke, nemlig de såkaldte sixpacks, som vi også er ude med fogsvands. Og det er det samme med både bøsning og røvblod. Ved de forresten, er det bøgeklub, hvorfor man aldrig nogensinde skal vende rumpetten til en fogsvans. Du har tænkt, hvis den forvandler sig til en stiksave. Der er særlig en ting, der fascinerer mig rørende hjerten af det, i sådan en mellemudvalgsbisk. Og det er jo foreningens virker og formål. Jamen, jeg er sammen med mellemudvalgserne. Og udbreder kendskab, dialekt, sæd og skikke og æderdrikke. Der er måske ikke ligefrem sæd og skikke, men sæd og skikke i hvert fald. Og se, det er jo vel og mærke vælgebobasser, som har valgt at integrere til udlandet, som du ser i den her forening. Og udlandet for en ægte vælgebo, det er altså alt syd for Limfjordsbro. Er det ikke rigtigt? Jo. Derfor i resten af Danmark, der er vi jo landfast med både Lofoten og Tyrkiet og hvad vi er. Det er sgu ikke noget for en rigtig vælgebo. Ja, de må ikke zoome ind på vores akne. Og se, at foreningen den kalder sig Stykke Krumsens Lav, det er jo ikke en hel tilfældighed. For se, Stykke Krumpen har jo vælgen på bis på børnepladsen. Er det ikke rigtigt? Om den store stykke, der siges der, at han elskede kvinder. Og mål meget. Er det ikke sandt? De kan deres historie. Ja, det kan vi måske også. Og det siges også, at der